er det igen tiden med Anne Brogues, hvad hedder det, udfordring. 52, tak. Han er med. Og det er uge 34. Og det er en kop i denne uge her. Af kopper. En kop eller krus. Jeg har lagt noget frem her, ikke, og for ligesom at ikke at det tager så lang tid med videoen, så jeg har sådan en lille kop her, som jeg har klippet ud her, som jeg har klippet ud, som jeg vil bruge som skabelon. Så her er sådan en her med det er sådan en café latte. Der har jeg lavet den der med et hjert i der, som så bliver syet på. Så er der lige en lille ske, og den kommer der. Og så har jeg en gul bagside, og så er der lige den her blonde, der er lagt på her, så sådan tern du. Den her, der er også en kop kaffe. Det er jo gerne kaffe, for jeg kan godt lide kaffe. Og så er det et underkop her. Og den her kop. Nu skal lige have et underkop, og så er der lige øret her til koppen. Så den her, det er kaffen, der er i koppen her. Og det er så klippet ud af sådan et hjerte på. Og her vil jeg godt have en blonde under her. På duen. En blonde du, sådan der. Og så er det så koppen. Så har jeg et, altså baggrunden her, er her sådan et stykke bomuld. Jeg tænkte, at jeg vil, det her, det er jo egentlig kraftigt nok. Det her, jeg har klippet ud her, det er kraftigt nok. Men på baggrunden her, tror jeg lige vil lægge en, eller sætte sådan en viseline bagpå. Strøg viseline på, fordi det er lidt tyndt det her. Den her, den er dobbelt, så den behøver ikke at have noget. Så det vil jeg lige gøre. Så fik jeg lige strøget det her, eller sat det her viseline bagpå. Her. Det gør det lidt mere stabilt. Og så lægger jeg duen på her. Så en lille blonde. Og den her tager jeg lige af. Den har jo det her, den baggrund, så det er fint det her. Så den er her. Jeg syr de her på. Det her, det er også duen. Og så er der sådan lidt en blonde her. Jeg syr den der på først. Og der syr jeg den på med, ja. Den her kan jeg jo tage med det her. Jeg kan bare lige have den delt. Jeg syr bare med sådan nogle, hvad hedder det, risting. Den bliver også lige syet over her. Blonden her.
Så fik jeg lige syet underkoppen på her, og så sætter jeg koppen her ovenpå. Så dem syer også lige på. Det gør jeg på samme måde. Her tager jeg så bare de her små risting. Det kan være, at man skal lave sådan en knaphulssting omkring her. Det tror jeg, jeg skal. Sådan at man kan se håndtaget der, eller øret på kappen. Man kunne komme lidt under. Sådan lidt under her. Nå, det kan jeg nok ikke nu. Så den bliver sådan lidt hævet, fremhævet.
Det ved jeg ikke, om du kan se mig lige se. Jeg skulle have sat noget ind under. Men det kan jeg jo gøre bagpå her. Jeg klipper lidt mere af den her. Sådan her. Jeg tror lige, at jeg sætter på med noget limstift. Bare lige sådan bliver der. Så blev jeg færdig med den her, det blev sådan en kop te i stedet for. Der er lige sådan en knap på her, som er sådan en te-pose. Og så ligger der 2 stykker chokolade til kaffen her. Eller til, hvad her er det, teen. Så det var sådan, den bliver. Den skal på her. Så er den færdig, så skal jeg lave den anden. Det bliver så kaffe, det her det bliver te. Det kan være, jeg skal skrive et kop te hernede. Det tror jeg, jeg gør. Så det broderer jeg lige et kop te. Så er jeg i gang med det andet tag. Og jeg har lige syet den her bord her på. Og ved at syge koppet på, og så har jeg lagt sådan et lille stykke filt ind under, så når det bliver hævet lidt, ligesom på den der. Så jeg syger den på med med de her tippesting eller knaphulsting. Jeg har lige sat den lille ske på her, og så vil jeg lige lægge lidt sølv på, sådan at det ligner sådan en sølvske. Og så er jeg lige at lave lidt stæng. Jeg kan ikke lave knude på den. Jeg syr lige tråden på her, den rundt om her. Så
Jeg ved, hvad jeg er færdig med, eller jeg er færdig med den her. Jeg har hjertet, det røde hjerte her, har jeg sådan ligesom, hvad hedder det, vævet lidt hvidt i, sådan at det ikke bare ser som et rødt hjerte, så ligner det mere en is. Sådan en skål is, men det er altså kaffe, og jeg har broderet kaffe her. Så er den ske der, og så sådan en lille knap, som skulle være en kage, en småkage. A biscuit. Den der. Og så den her. Der har jeg broderet kop te her, men jeg synes ikke rigtigt, det kan ses. Og så fandt jeg sådan nogle perler med bogstaver på, og så står det kop te der. Så det blev sådan, at sat en lille ske i her. Så sådan blev den. Men jeg vil lige sætte den her på. Så er de færdige for denne uge. Uge 34. En kop. Koppa. Kop eller krus, hvordan man siger det. Så den sætter jeg lige på her. Jeg synes nu mere, det ligner en is, men det er altså, så kan det være iskaffe. Iskaffe. Det kunne det godt være. Så blev de sådan. Men du mange nål herop. Nå. Det tror jeg ikke er mega, om jeg mangler nål. Lige en lille et eller andet herop. Men det kan være. Hvis det skal være en år, så skal det være en lille blonde. Sådan en, måske. Nej. Jeg tror nu, jeg bare sætter sådan en henover her. Jeg lige sætter sådan en strimmel henover her. Sådan en, sådan lige afslutter lidt her. Jeg står lidt skævt, men det, jeg synes ikke, det gør noget. Altså, det er jo, det skal jo ikke være, hvad her det, så nærmest fabrikslavet. Det skal være håndlavet, så vi kan se, det er håndlavet. Så,
sådan blev de. Det var denne uges tag nummer 4, eller uge 34. Og det er en kop. Kopper. Ja. Vi ses næste uge. Hej.